sker der for Balle? Det var Balle henne. Hej venner. Så det er samfundsfag. Har vi ikke læsbånd? Har vi ikke læsbånd, Balle? Det er fint nok. Går vi så i sofaen? Ja, yes. Ja. Lækkert. Velkommen tilbage til min kanal. Som I kan se, så har jeg dejlige opgaver. Balle, har du hørt, at Mette Frederiksen er død? Hvad siger du? Mette Frederiksen er død, altså skal vi ikke have om det? Det er ret vigtigt samfundsfagsmøde. Jamen, det er jo egentlig lidt ligegyldigt faktisk. Der er jo nogen grund til, at vi har den nu her. Det skal være nogle økonomiske systemer, så Mette Frederiksen kan være ligegyldig nu jo, kan man sige. Men Balle, har du godt hørt, at kronen den er faldet 50% i Danmark? Altså, det er jo fuldstændig, det er jo vanvittigt. Hvad sagde du? Nå, kronen er jo faldet 50%. Altså, det er jo kæmpestort økonomisk mæssigt, og er det ikke det, vi har om, eller hvad? Jeg kunne egentlig ikke være mere ligeglad jo, altså nu har vi jo økonomiske systemer, så det kan jo være ligegyldigt med, om kronen er faldet, kan man sige. Ja. Jamen den danske økonomi her i dag skal vi snakke om jo, fordi BNP'en, den stiger lige nu. Men er den ikke også Fordi altså andre lande, de holder den mere bredt, men der holder den mere kompakt. Børsen står i flammer lige nu. Jeg er pisse ligeglad, så vi vil gerne holde den lidt mindre, forstår I? Ja, Dina, hvad vil du sige? Må vi godt få en pause? Jo, I tager bare 10 minutter, kvarter, 20, 30 måske, hvis det er. Fedt. Tak for det. Ja, det er fint. Hej venner! Ej, hvor godt I sidder nede på jeres pladser. I dag der har vi et stille og roligt program. Jeg skal til at forklare jer en analyse til tv-reklamer. Du kommer for sent. Ja, må du undskylde. Det kan din karakter vist ikke tåle. Ja, altså i dag har jeg valgt at gøre analysen meget kort. Som I kan se, så er den ikke så lang, og jeg tænker ikke, det kommer til at tage så lang tid, før jeg laver. Altså, er den ikke pisse lang? Jo, den er altid alt for lang. Ja. 10 stille, drenge. A-klassen lavede den for 2 år siden, og den var dobbelt så lang. Ja, jeg tænker, I har 20 minutter til at lave den færdig, så det er bare om at komme i gang. Nora, vi har brug for hjælp. Ja. Ja, det er fordi, vi ved sgu ikke helt persongalleri, hvad er det nu det er? Jamen, jeg har lige forklaret mig ind på tavlen. Lidt du ikke efter? Jo. Altså, jeg skal snart give standpunkt, det ved du godt, ikke? Nå, ja. Ja, altså, da jeg forklarede til A, der forstod de det med det samme. Det er bare, man lytter efter. Ja. Sorry. Ja, selvfølgelig vil jeg hjælpe jer piger. Ja, vi vil bare vide, hvad et persongalleri var. Ej, det har de også problemer med oppe i A, det kan jeg sagtens forstå. Okay, hvis I læser det her, ikke? Så kan I lige... Så det her, det kan I læse. Det er det persongalleri er. Okay. Tak. Ja, selvfølgelig piger. Som I kan se her, så har jeg skrevet info og personkarakteristik og komposition. Oh, is it important? Yes, it is. I'll just say that. Jamen, det var da helt vanvittigt. Har hun ikke selv timer? Quick, sit down, quick. So then you're late? Just on time. Okay guys, remember to do your 200 grammar tips, your outline and your book review. Well, there's too much grammar tips. Let's say 199, okay? Jeg skal have hjælp til den her outline. Yes, Eleanor. Nej, I'm so silly. Leonora. Oh, Malene, it's Elvira. Hi. Since when did you change your name? Den med mobilers. Er der ikke andre, der har deres telefoner med i dag? Jeg har ikke min med. Jeg har heller ikke min med. Laver du 2 bolle i hånden?
Jeg så nogle børn have det sjovt derude, så de skal ikke have lov til at lege med dem her. Kan vi så ikke få dem eller sådan noget? Hey, nu vil jeg gerne lige have 10 stille. Har I alle sammen lavet jeres lektier i dag? Ja. Inklusiv dig, Vira. Torben! Så er der spiller? Nej. Det har du fordi gjort. Du var hurtig. Du var hurtig til at gå fængende. Ja? Ja, Sivert, nu har vi altså snakket nok om morænelandskaber, så det var det egentlig husk der på bordet her. Det gider jeg ikke at snakke om. What? Fuck. Tristan, det er simpelthen for ulækkert det der. Hej unger! Hej så. Ja. Det var en god kamp i går, hva'? Ja. 2-1. Var det ikke også Mensa, der scorede? Imenta. Okay unger, ud og hente jeres matematikting. Tog blyant, kuglepind, farveblyant, fandango, passer, en sejr til Lyngby, grundbog, vinkelmåler, viskeleder og en blyantspidser. Og husk jeres computer for Excel. Nu! Du ved godt, at Herning, det var jo, da isen stoppede. Ja, så selv ingen af isen gad at være der. Det er den kedeligste by Herning. Jeg hader Herning og Midtjylland. Nå, helt teknisk. Det tager simpelthen for lang tid. Unger, nu har jeg altså lige kort skrevet op her, hvad det er, vi misser ved, at I kommer 5 minutter for sent, når I er ude og hente jeres matematikting. 60 i enden plus x, parentes, 2176 i tredje, minus 152, slutparentes, minus kvadratmeter 308, divideret med 153, 1538,770. Så går vi altså herned, og så kigger vi altså matematik. 180,74 minus 50%, parentes 5.876 minus a i anden. Unger! Det er simpelthen for sløvt det her. Nå, ja. Vi misser altså 4 års skolegang, når det er, I går ud og bruger 5 minutter på en jeres matematikting. Det er lige derude. 4 år. Det er jo sindssygt. Godmorgen. Hvor er drengene, Pia? De kommer nok lige om lidt. Er det ikke lige oppe i musikken? Det ved jeg sgu ikke. Kan vi bare lige give det 10 minutter? Skal vi bare gå det op? Så lad os bare gå det op. Så går vi op. Skal vi lade bogen med op i musikken? Fuck det, lad os bare gå op altså. Vi kører bare computer. Hvad tror du tænker sådan, Serena? Det går nok gang. Ja, det kommer sent. Tak for det. Jeg tror ikke det. Hvor er fysikting, dreng? Jamen, vi har computer med. Men jeg skrev på uplanen, vi skal bruge vores prisma i dag, så I bliver nødt til lige at gå ned og hente den, dreng. Er det ikke fint nok, Serena? Kan vi ikke bare... Vi har computer med. Nej, dreng, nu! Fint nok. Så må vi bare gå ud. Vi har fået bogen, Serena. Okay. Tak for det ned. Der er lidt Stor idé. Du har forkert på, eller for helvede. Ned igen, Rasmus. Hold kæft, hvor er det dumt,